Hej og velkommen til. Ja, der prøver vi lige den nye sæson. Jeg spillede lidt off-cam, hvor jeg lige prøvede nogle af tingene, fordi at der var en veninde, der spurgte, om jeg gerne ville spille, og det ville jeg gerne. Så det fik jeg ikke optaget som min first impression på nogle af tingene, men altså for det, jeg fik spillet til start med, der fandt jeg ud af, at jeg kunne ikke lide den nye shotgun. Og så fik jeg bare lige set de nye steder, det var egentlig det. I dag spillede jeg med Cylon, og jeg kan godt mærke, at jeg kan spille i 3 uger eller sådan noget, fordi jeg kan ikke ramme, og jeg kan ikke bygge, og jeg har spillet så meget Counter-Strike, så det er ligesom der, min muscle memory er lige nu, det er, at man skal skyde Counter-Strike. Alt går for hurtigt, der er virkelig mange lyde, der er alt for mange farver. Jeg tror, det er fordi, jeg bliver for gammel, det er også måske det, men jeg er svært at følge med, det har jeg. Så vi fik et par wins, men det er ligesom om, de wins, der var jeg der ikke rigtig. Så der kan I se Cylon være en gamer med hurtige reflekser og sådan nogle ting. Han er så også noget yngre end mig, det er nok derfor. Det kan jeg simpelthen ikke. Men det virker som om, det er en fed nok sæson. Jeg er bare stadig lidt siddet over skill-based matchmaking, specielt når man ikke har været sådan på i 3 uger, og man stadig møder Switch på Switch på Switch. Jeg ved godt, Cylon, så han er heller andet, han har ikke spillet i 3 uger, by the way. Så han er så heller, altså det er ikke noget med det. Men han er god, så derfor skal man også møde gode spillere. Men da jeg spillede med en veninde, som var dårligere end mig, eller måske på samme niveau, sådan, det var også bare Switch på Switch, edit course på, altså første game jeg lander, så blev jeg bare edit course, altså. Det gad jeg godt, der blev sådan måske reset bare en lille smule. Men det gør det umiddelbart ikke. I don't know. Men ja, altså det mappet ændringerne virkelig meget nice. Så ja, jeg tror det bliver okay. Lad os komme i gang. Altså jeg plantede sådan noget her. Jeg forstår så ikke, hvad den gør. Vent op. Der er sådan jeg plantede sådan en blomst for nogle games siden. Og nu står der fruit uncommon next week. Det skal hen og prøv lige at lande hernede omkring. Jeg er stadig ikke landet her. Så. Okay, vi lander der. Ja, det er fint. Så kan vi tage den ned og se, hvad fanden. Det kan være, jeg skal. Hvis jeg vander den, bliver den så bedre rare til næste game, måske. Jeg så det der. Det er der også en der. Nå, jeg ser meget godt ud. Jeg har stadig lige set det. Jeg er lidt bagud. Old lame. Så er der også sådan en der. Det er sådan, for andre folk kan plante dem eller sådan noget. Jeg kan mærke, at jeg får ikke den dame her på mig selv. Nej, det går du ikke. Hold da op, hvad fanden for ord er det vand her? Ja, der er sådan noget nede i søen, tror jeg. Som så giver. Jeg tror, det giver liv til. Eller. Ja, liv til det her store træ eller sådan noget. Jeg er ikke helt sikker. Your sapling. Okay, kan jeg så vande den? Og se lidt, hvor langt sæsonen var. Big weed. Bliver den bedre nu? Det nu bliver den blå! Okay. Vil du have nogle våben, så? Men hvad for våben er den? Jamen, det er fordi, jeg har passet godt på den. Der er folk inde i tiltet, hva'? Der er satme gang i den her. Men det er der virkelig. Den er rigtig god i den her. Jeg har kommer der et eller andet party eller noget? Det ved jeg ikke. Altså, sæsonen hedder Vibing. Det kan godt være, det var sådan en stor fest. De bare lige fjernede skill-based matchmaking, så er det fandme en fest. Men der er en blomst her. Er der guld? Der er guldvåben. Nå. Der er han jo bare lidt bedre end dig, ikke? Men det er fordi, han har plantet, eller han har passet på den i flere runder i træk, tror jeg. Men altså, det virker mærkeligt. Jeg forstår ikke helt pointen med det her. Nej. Det virker strong, vil jeg sige. Hvad fanden er der blevet bygget her? Og ja, jeg læste noget med, at Tilted Towers, det er noget med, at der kan være, at der skulle komme en The Block 2.0. Jeg ved ikke, om det er på Tilted, eller det er her, hvor de vil bygge eller andet, måske. Jeg var ikke på Tilted. Nej, der er nogen oppe på Bowlon. Over 90. Crack, en 90 der. Vi skal bare ikke så meget i. Åh, okay, men det er nok mere arena. Det er sjovt, at Tilted, der skal blive smadret, ikke? I det meste er det nu hele Tilted, det er ikke den der. På det første map, hvor der var den samme. Nej, det er ikke det der plejede at være på første map. Jo, det var altid. Jo. Der var nogen, der landede over ved vandet. Der er Mekka der. Hvor der ligger bare healing over alt på grund af de der dumme. Jeg forstår virkelig ikke mening med dem. Det gør jeg ikke. Der er et Mekka mere her. Og uendelig med shields og. Ja, det er mystisk, vil jeg sige. Wait, der er. Vi planter lidt. What? Jeg har ikke plantet et what? Ja, det er. Ja. Hvad? Hvor blev min big shield af? Så du dem? Crack den anden. Jeg ved det.
Nej. Jeg kan slet ikke finde rundt i det der mere, kan jeg godt mærke. Man skulle tro, at når man ikke har spillet i 3 uger eller sådan noget, at en skill-based matchmaking, det måske falder bare lidt. Det er ligesom, det gør den ikke. Okay, nu min sapling, nu den blå, selvom jeg har... Wait, what? Men der er kun én frugt på. Next week. Jeg forstår ikke de der. Men kan jeg godt snakke? Ah, så bliver jeg fucked af en rollercoaster. En rutsjebane. Rollercoaster. Yes, nice. Jeg kommer lige med. Baller eller hvad? Nej, jeg er min egen baller. Jeg behøver ikke en baller. Så er det over det. Ej, han tilbød. Yep. Jeg kan ikke høre noget. Altså, jeg ved godt, jeg har det her visual sound effects på, men det er mig. Der er så mange lyd her. Der er et land her nu. Der er jeg hoppet jo. Så glider jeg bare hele vejen derovre. Nej. Nu er jeg også om, hvorfor går du de her kæde, de sidder med kender? Fordi at så kan vi lige komme derover, når der, vi har lidt loot. Det der. Der er også ting nede bag, hvis Shark også kommet tilbage og sådan noget. Hvad er Shark tilbage? Hovedet er Shark er tilbage. Wait, what? Okay, der skal vi også ned og kigge. Ja. Jeg tænker, jeg vil gerne der. Også i på det sted, der tilbage også. Ja, det havde jeg godt set. Det er simpelthen helt holdt der. Men kan jo så ikke se Shark, der ligger lige ved sådan en. Jeg har sgu ikke øjet også meget andet. Jamen, okay. Det er imponerende. Den er ret nem at se. Nå. Jeg er bare dum, tror jeg. Super. Det er ikke første gang. Nope. Og heller ikke sidste. Men jeg synes, det her sted, det er mega pænt. Det kan jeg godt lide. Yep. Jeg er træt af, at de fjerner med fyr af. Hvad var det nu lige, det var? Det var... Hvad fanden var der her før? Har du ikke vidst det? Nåååh, jeg er kottel! Ja. Det er sgu da rigtigt. Ja, ja. Jamen her har han været... Jeg kan godt huske, jeg så stolen, og jeg så... Den der Dusty Deep... Hvor er Shark hen? Okay. Nå, den er der. Okay, jeg var ikke over på den. Jo, det var jeg da. Wait, hvorfor så jeg ikke den? Nå, det... Nå, jo, jeg kan godt huske, jeg ville have landet deroppe, men jeg så ikke lige, der var det Shark. Det har jeg ikke tænkt over. Åh. Lige at lande. Kommer der flere? Farmen før, Flinty. Hvad fanden var den? Anarchy. Nej. Men det var også chapter 2. Okay. Fedt. Det er den der fra chapter 1. Jeg blev lige headshot sniper. Nå. Jeg kan musen på min tastatur, for jeg bare har outrun på. Altså, fuck. Dårligt. Det er meget nice. Hvad er der? Jeg synes, det er jo lidt bare ikke, at jeg tog noget af sådan installeret med her hos mig. Ja. Lige der er jeg faktisk meget glad for det. Jeg kunne ikke styre den. Ja. Men hvordan kom du på den? Jeg gik bare hen til den og trykkede right. Vi kan bygge mens. Wait, what? Okay, jeg kan se. Okay. Små skridt. Altså, de ødelægger bare os. De er ikke slet ikke sjovt mere. Jamen altså, hvad fanden er det her? Fragget den øverste. Han er nok. Han er bare en gris. What? Okay, byg! Svinet! Han er et liv. Okay. Wait. Han trampte min gris. Man kan også shockwave med dem. Hvad laver du? Der er lige tekniske problemer. Den er udmattet. Nej. Det er stadig min jo. Vent lidt. Nej, don't grin. Jamen det er fordi, jeg har løbet for meget med den. Jeg er for tung. Nej, så jeg, den skal lige... Nej, don't grin. Nu skal jeg løbe, være sød, den. Sejleren.
Tyleren. Nu skal du være sød ved grisen. Det kan ikke komme... Jeg kan jo ikke indpå den ind. Åh oh, jo. Den er klar igen. Den er klar igen. Han er cracked. Ej, han tog min gris. Han er cracked ham bagpå. Nice. Du bliver kørt ned. Yep. Nice. Ja, det gør det. Man tog bare et fall damage efter man blev ramt af bussen også. Det gjorde man da ikke før. Din mate ligger død. Hvad laver du? Han skal ikke hjælpe sin mate, det er en ting. Der er ikke, engang, der er ikke nogen cowcatcher på. Jeg tror ikke, man kunne, jeg tror ikke, den kunne gå igennem væk, så. Den er vild. Der... Jamen... Der er ikke nogen cowcatcher på. Nej, men den kunne alt. Jamen, det vidste jeg ikke. Det er ikke nogen, der fortalte mig. Det er lidt ærgerligt. Den er nice. Nice. Det er sådan nogle typer, altså. Ej, det er ærgerligt, jeg ikke vidste det med den der boost der. No. Nice. Det er imponerende, det vil jeg give dig. Nej, så skyder jeg ved en fejl også. Meget lidt mats. Oh, ja. Nice. Nice! Hvordan synes jeg fortjener? Galt, du smækkede dem. Og galt, jeg synes, jeg gjorde det godt, indtil jeg... ...fød en bus. Ah, man. Hvordan er det pæk, at det er sådan, at det er bare bedre, tror jeg. Jeg fik lov at ride på en gris, så jeg er fint tilfreds. Så går væk om med sejr, men altså. Okay, jeg mente bare, at den der valgbus, hvis der ikke var nogen sådan ting på den, at den så bare var pisse elendt, og den kunne ikke smadre noget som helst. Hvad har jeg hørt ned? Ja, det er derfor, jeg byggede nemlig ikke. Eller jeg byggede bare en væg, og så tænkte jeg, jeg skulle bare have løbet, hvis jeg vidste, den gjorde det. Det troede jeg bare, den gjorde. Åh, det er fedt. Kan du huske, dengang vi brugte med C4 på den, hvor vi så smadrede den? Ja. Så kunne den ikke smadre noget bagefter. Men jeg kan godt lide det med, at der er så mange referencer på Mavo fra gamle ting. Ja. Med Dusty og Shark og... Jeg ved, om det næste sæson bare bliver en blanding af alt. For chapter 1, for chapter 2, og sådan noget for chapter 3 også. Det ville da kunne noget. Eller ikke næsten, det behøver ikke være næsten. Nok bare en gang, når der bliver map reset igen. Ja, der ved jeg godt, hvad jeg gerne vil have fra det første map, der kommer tilbage. Ja, at de fjerner skilvæsmatchmaking. Det var rigtig godt. Det er en rigtig, rigtig god del af mappet. Men det her op, det minder jo også om noget, der er fra Mabit. Ja, med vulkanen. Ja. Det er nok. Ja, og shifty og tiltet og... Og loot lag. True. Og greasy. Mere. Ja, sunny steps. Ja, det er rigtigt. Det er der også. Paradise forms. Ja, der er sikkert nogle flere gemte ting. Yep. Altså, ikke gemte ting. Nu, det var mig, der ikke kunne finde The Shark. Men altså, der er nok også sådan noget... andre ting, ja. Jeg skal ned og vande min... Når vi tager Greasy, okay, det kan være så godt. Nej. Det var bare for at vise, hvad der var ting. Okay. Jeg er markeret på dem, jeg ved, der var ting. Jeg er nødt til at vande mit seed, hvis jeg kan det. Okay, han kan ikke ramme om der. Au. Okay, altså. Han kunne godt ramme. Men der er jo et eller andet... Altså, det... Jeg ved ikke, om de... Nej, men jeg tror bare, altså, de er jo ikke gennemtænkt, det. Det, du kan gøre herovre, så er der mere lille, altså, det giver ingen mening. Jeg tror ikke, at det er mening, man skal se andres. Maybe not. Oh, nej, vi går der. Nu blev jeg på noget igen. Skyder dem dog. Nå. Ej. Switcheroo! Nu penge ikke. Okay, great. Men han er venlig, tror jeg. Nej, skyd om nu, kønne. Det er kun fordi du sagde det, ellers havde jeg lavet ham leve.
aldrig nogen, der vinder. Jeg kan godt lide en gang med. Man kan godt også pickaxe mig, to be honest. Så det er fandme. Jeg tænker, at der er en grund til, at han døde efter vinder, ikke? Rigtigt. Og det skal forblive ham. Hvor skal jeg reboot hende? Der, okay. Kunne jeg sgu tage bilen, hvis jeg gør det. Hold da ikke at vinde, skal man ikke blive vinder med sådan det. Hvad med sørgelig sagt, det der? Nej, nej. Sådan det ikke. Det bliver nok det tørre, hvis alle er sammen med en, så man, ja. Det havde kønne fra folkeskolen været rigtig ked af at høre det der. Altså, det var... Jeg tænkte, der var en grund til at dykke ud ind i folkeskolen. What? Oh, wait. Hvad så? Nej. Jeg kom bare til at hoppe op på den. Altså ikke tryk på den, hoppede bare på den, og så sad jeg fast. Han er læge for 1 HP. Nice. Ja, jeg kunne ikke lige trace ham ordentligt med det her. Det er ikke nemt. Han blev da lasert. Crack. Jeg er virkelig lidt nødt. Jeg bruger nødt til at bruge med dem efter. Han døde, ja. Hvorfor er det folk, de sikkert... Hvorfor er folk så mærkeligt? Nej, jeg er 200. Hvad er her? Nej, så er to på mig nu. Jeg troede, du var maiden, du... Ej, det var heldigt. Jeg troede, du mainede ham der, du fik. Jamen altså, han var da hvid. Jeg har bare ikke nogen... Jamen altså... Jo. Jeg må fucking bygge, altså. Nice. Han havde lidt mere sætter. Du er simpelthen så rolig. Øj, kæft. Altså, du har ikke spillet i 3 uger heller sådan rigtigt. Hvordan kan du... Jeg forstår det ikke. Du, sådan er det at være 16 eller 17 eller hvordan gammel du er. Jamen altså. Jeg er en gammel mand. Det kan min reflekser slet ikke, det der. Til fjeldet ikke efter en pause.